Kære forældre, et lille kort nyhedsbrev den her gang. Det har været en stille og rolig uge. Det er tydeligt at mærke, at vi alle sammen går lavet op til det, der skal ske næste fredag, hvor vi tager afsted til Norge. Vi glæder os alle sammen, og det er noget af det, der virkelig kan sætte os alle sammen i et højt gear, og det er noget, der også kan skubbe til fællesskab. Det er noget, det vi vil huske om mange, mange år. Jeg håber, vi alle sammen får en rigtig god weekend. Lige nu der sidder jeg nede på fjordens is. Det bedste skøjteis, vi har haft i mange, mange år. Helt fantastisk. Det er dejligt. Hvis I kan her i weekend, kom ned her noget is, og I har noget skøjte, så er det bare ud. God weekend. Hej.